Ja, jeg står her sammen med John Bach Thygesen her fra Ølgudav, og han har hans gamle Goldwing her fra 1980. John, har du kørt motorcykel før? Jamen, det har jeg. Jeg startede faktisk allerede som 16-årig. Ja? Med en motorcykel, der fik en papkasse. Jo. Den sat sammen. Ja? Og så blev det så lidt mere alvorligt, da jeg blev 18 år. Ja? Så kunne jeg have en Yamaha 2,5 og gik over til en Honda 500. Ja? Og så havde jeg en Suzuki GS 7,5. Ja? Og så sluttede jeg med en Suzuki 500. Ja? Så fik jeg en bil og kone og børn og alt det der. Ja? Og nu er børnene, de har flyttet hjemmefra. Ja? Så havde jeg jo to måneder, da jeg tænkte, at nu skulle prøves igen. Ja? Så købte jeg sådan en Honda CX 500. Ja? Det gik egentlig fint, og så nu er jeg her for en par måneder siden, købte jeg Honda Goldwing. Ja? Og det er jo den, vi står og kigger over her. Hvad tænkte du? Det vil sige, at du er jo sådan set en standardmand, fordi den historie, det er den næsten alle gamle motorcykelfører, de har. Så er det lige nogle år, de skal lige have kuren og børn og alt muligt. Når det så er skudt af, så er det klar til at køre motorcykel igen. Ja. Ja. Er du glad, at jeg har fået motorcykel igen? Ja, det er jeg. Ja. Det er rigtig, rigtig dejligt. Jeg er så glad for, at jeg har købt det. Ja. Og omkring det koncept, de kører hernede den første tirsdag i hver måned, det er jo noget, du kan godt bakke op. Ja, det kan jeg i hvert fald. Det er så første gang, jeg er hernede. Ja. Men jeg har været til veterantræf, både i Hende og Varde og Ribe. Ja. Og det er altså en fantastisk oplevelse, og der er stor tilslutning rundt omkring. Ja. Jamen, det kan lige nævnes, jeg er ude i Varde og lave noget her i mandags derudefra. Der var jeg også. Det er der hver mandag. Ja. Ja, så er det fantastisk. Så, ja, ja. Men hvad så, nu skal du prøve det her en år eller to, eller måske, og så skal du prøve som noget andet, eller hvad? Det ved jeg så ikke nu. Nej. Ej, jeg kunne godt tænke mig at have motorcykel i nogle år. Ja, men jeg tænkte jo, når du prøver den her måske en par år, og så ser jeg, om der er noget andet, der skal prøves af. Ja. Hvad nu kan jeg jo se, det er Honda, det er mod japaner, du snakker om, du har haft. Hvad, skal det aldrig være en tysker? Det ved jeg endnu. Nej. Jeg har aldrig prøvet den tysker, men det kunne da godt være. Nej. Jeg har været nede og besøge motorcykelsfabrikken i Berlin. Ja. Det var sjovt ind at se BMW, hvordan de laver det. Ja. Så jeg har ikke selv prøvet det endnu. Ja. Det kan være, at det kommer en dag. Men tak for sluderen, Jørgen. Ja, selv tak.